Der er en vej, hvor hunden løber fri. DCH, dens hundespor, et liv i harmoni. Agility og rally, så smukt at se. Lydighed og no-work, det er vores egen leg. På DCH-programmet, vi træner hver en dag. Stolthed i vores hjerter, det er vores behag. Nordisk samarbejde, vi binder os i lag. For gode relationer mellem hund og fører. Altid på vagt på hundens vej. Der går vi hånd i pose med kærlighed og træning. Vores bånd aldrig bryde. Vi danser i agility, baner og rallyspor. Og på DCH finder vi vores sjælsspor. Finder vi vores sjælsspor.